Jeg vil nu vise jer, hvordan I laver mønstre ved hjælp af GeoGebra. Vi har nogle forskellige værktøjer heroppe i værktøjslinjen. Vi har flytteværktøjet, vi har linjestykket, vi har punktværktøjet, polygonværktøjet og kopiere udseende, som jeg skal vise jer brugen af senere. Det handler om at lave farver. Og så har vi et viskelæder, der er slet, hvis man kommer til at lave en fejl. I det første mønster, vi skal fortsætte, det er et zigzag-mønster, og der kan jeg kigge på den her og se, at jeg vil helst bruge linjestykket. Så jeg går op og trykker der, hvor jeg vil starte mit linjestykke, og så kan jeg sådan set køre hen til der, hvor jeg gerne vil, og så trykke igen. Og det fortsætter med at trykke der, hvor jeg vil starte, og op til, hvor jeg vil fortsætte. Det var rimelig nemt at lave det første her. Det næste, der kan jeg se, det er jo faktisk en firkant. Så derfor vil jeg have mit polygonværktøj. Polygonværktøj, det betyder, at man kan lave figurer med 3 kanter eller flere. Man skal bare sørge for, at man trykker i alle de hjørner, man vil have. Nu har jeg valgt polygonværktøjet. Så trykker jeg der, hvor jeg vil starte. Trykker hen til det, hvor jeg vil have det næste hjørne. Og så fortsætter jeg hele vejen rundt i figuren. Og det er vigtigt, at jeg kommer hele vejen rundt, fordi nu kunne den jo godt se færdig ud. Men det er den ikke. Det er vigtigt, at jeg kommer op og slutter der, hvor jeg startede. Inden er det ikke en polygon. Så kommer vi ned til trekanterne her. Der vil jeg også være rigtig smart at bruge polygonværktøjet. Så den går jeg op og trykker på igen. Trykker på det sted, jeg vil starte. Og kører op. Og ned til det andet hjørne. Og hen til det første hjørne igen. Her er der så en ting mere. I kan se, at den første trekant er blå, den næste er rød, og den tredje er blå. Så den her, den skal være rød. Det jeg så gør, det er, at jeg går op i den, der hedder kopiere udseende. Trykker på den. Går ned og vælger den røde. Trykker ind i den røde trekant. Og så går jeg hen og trykker i den nye trekant. Og så har jeg faktisk kopieret farven. I den sidste hernede, der vil jeg gerne bruge mit stregværktøj, da det ikke er en lukket figur. Så jeg kigger på figuren. Jeg kan se, det er først en lille, og så en høj, og en lille, og en høj. Så jeg finder ud af, hvor jeg skal fortsætte, trykker, og laver den streg, jeg gerne vil lave. Så en streg ad gangen. Kommer jeg nu til at lave en fejl, trykker der, og får den derhen. Og jeg kan se, det var rigtig træls. Så går jeg lige op og tager mit viskelæder og går ned og trykker på den linje, jeg har lavet forkert. Og også på punktet. Så er det helt væk. Og så kan jeg tage mit værktøj igen. Og så kan jeg bare lave en ny. God fornøjelse med opgaven.